Har I hørt om de der røverier? Ej, ja. Så I der, hvor de viste nogle af dem, der kunne have stjålet? Ja. Jeg tror, de er her i nærheden. Det er godt være. Så en plet der. Ja, den er fuldkommen i der. Prøv at se. Ej, ja. Prøv at se, der er fordybning her. Det ligner lidt, der er nogen, der har haft noget på sine sko, som har kunne brænde i asfalt. Au, det går ondt at røre ved. Det er som om, der er nogen, der har gået her for nylig. Ej, hvad er det, der ligger der? Der er en bog. Der er næsten meget her. Der står noget om, at man kan få magiske kræfter. Man skal bruge nogle piller, der hedder Legoler. Hey, sådan nogle har jeg. Er du helt sikker på det? Ja, for det står selv der. Jeg har fået tornado.